bare sige noget til hende. Ja, hallo. Velkommen til et interview med Hugo Bøge. Som I har set, har vi haft et interview, og det sluttede så lige inden. Og så nu bliver det sendt videre til en anden interviewmåde. Og derfor så skal vi lige spørge Hugo. Hugo, synes du selv, at du er en meget rar mand? Ja, det synes jeg. Hugo Bøge synes selv, at han er en meget rar mand. Okay, Hugo, kalder du selv din havmåge for Hugo Måge? Ja, den hedder Hugo Måge. Ja. Hugo kalder sin havmåge Mina. Hugo kalder sin havmåge for Hugo Bøge. Hugo Harten. Som vi har set, så har vi set, at du elsker porno. Ja, er det rigtigt, Hugo? Ja. Det er rigtigt, at Hugo Bøge elsker porno. Ja. Og nu skal vi lige se et andet billede, du har i det her blad, Hugo. Hugo, som vi ser her, så synes vi altså, at den her dame her, hun er rigtig fed. Hun har en kønt udseende, men hun er fed. Nej, hun er sgu godt nok. Nej, det gør hun ikke, Hugo. Det gør hun ikke. Hun er for gammel til dig. Ja. Og Hugo, som vi har set, at hende der, hun er lidt for ung. Ja, det er svært at finde nogen. Ja, hun er lidt for ung. Og Hugo, Ja. hvad? Som vi har set, så er det ikke kun porno, der er i Hugos billede. Det er også lidt morderiske ting. Se, som det her billede. Det der. Det er lidt ulækkert, kan I godt alle sammen se, ikke? Det er ikke porno, men det er ulækkert. Hugo, kan du lide Madonna? Ja, det er hun meget. Ja, Hugo, synes du, at hun er lækker, når hun gør sådan her? Hvordan? Når hun gør sådan her? Ja. Hugo Bøge synes, Madonna er lækker, når hun gør sådan her. Ja. Ja, okay. Ja. Hugo, som du nu vil du gerne bolle med hendes Jasmin, der er nedenunder? Ja, det vil jeg godt. Hvem er Jasmin? Det er hende, der står lige. Ja. Jo, hun er gammel. Hugo? Ja. Okay. Som I ser, Hugo, går du tit i bad? Ja, hver dag. Har du gået i bad lige i dag? Ja, i morges. Ja. Hugo, hvis det er, at du går i bad meget, meget tit, hvad er det hvide, der er oppe i dit hår, så Hugo? Det hvide, det ved jeg sgu ikke. Er det ikke hvidt? Er det skæld? Det er hvad? Om det er skæld? Skæld, er det? Der er ikke noget morsomt i det, Hugo. Det er helt i orden, hvis du har det. Nå, det er alt folk, der er skæld. Nej, jeg har ikke skæld, Hugo. Okay, Hugo. Nu vil Hugo gerne vise sin kæmpe dans lige. Jeg vil lige 6. Der er lige pause interview, så det er lige mig, der interviewer Hugo. Altså, kameramanden. Ja. Okay, kan du godt lide sex med børn, Hugo? Nej, det kan jeg ikke. Er du pædofil? Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg er kun til damer. Og hvor gamle skal de mindst være? Nej, de skal være så, de har nogle store babser. Ligesom dine egne? Nej, jeg har sgu ikke nogen ligesom mine. Nå. Hugo vil nu demonstrere, hvordan man drikker øl i en kaffekop. Det er meget sjældent. Værsgo, Hugo. Tak. Hvor er det dejligt, du har set at drikke øl i en kaffekop. Øl. Skal der mere øl i, Hugo? Nej, pornosport. Ja. Jeg er 15 år, kan lide pornosport. Jeg er 15 år, Ja, som vi ser, synger Hugo, at han er 15 år, og han kan lide pornosport nu. Nu er jeg sgu meget undskyld. Jeg skal lige ud og se sin gang. This is a remix by
Ping pong. Ping. Rocco Richie. Rocco Richie. Mit navn er Rocco Richie. Will you marry me, Madonna? Will you marry me, Madonna? Will. Du vil ikke? Nej. Madonna og Hugo Børre. Jeg hedder Hugo Børre. Hvad skal jeg så med at sige? Og så ved jeg ikke, hvad det var, så skal sige. I'm Britney Spears. Og her ses Hugos hærværk nede i vores have. Ej, du slår jo min... Den bukserne af, Hugo. Ej, hvor er det? Dem op igen. Nøgen. Interviewsendelse. Nu er vi ved interviewsendelse. Vel. Hello, my name is Johanna. I'm from Denmark, in the capital, Copenhagen.